Ja, velkommen tilbage til Aarhus, hvor vi altså er ganske få minutter fra at have skudt gang i denne rundes første Superliga-kamp. AGF, som får besøg af AC Horsens. Så vi kan se her vejrforhold og det hele. Der er en ganske behagelig forårstemperatur. 11,5 grader, og Energipark er ved at være klar og godt beklædt. Her er vi i de hemmelige gange under Aarhus Stadion her. De to kaptajner, Niels Lodberg til venstre og Steffen Rasmussen selvfølgelig til højre. Alex Nørland, en kamp i toppen af Superligaen. Ja, det er bestemt en topkamp, og en kamp, som vil give os et fingerpeg om, hvem har måske de bedste forudsætninger for at komme med i medaljestriden. Og også en kamp i en by, hvor fodbold er på folks tunger. Her er det Peter Gravlund til venstre selvfølgelig, med dele af familien på skødet og andre ved siden af. Han er ved at være klar til at spille. Der mangler dog lidt tid, selvom han træner med resten af truppen. Peter Gravlund. Som sagt altså nummer 4 og 5, der mødes i denne 21. runde af Superligaen. AGF, der har fået 2 point her i de første 2 runder. 1-1 på hjemmebane imod FC Nordsjælland, og senest 0-0 i Brøndby. En kamp, man rigtig gerne ville have vundet, havde en stor chance til sidst i form af Søren Bergs hovedstødsmulighed. Horsens blev i mandag, som der også er blevet talt om, sablet mere eller mindre over med 4-1 af FC Midtjylland. Sikker på, at de gerne vil ud og have vasket den oplevelse af sig. Og 2 mandskaber, der har en helt tæt statistik indbyrdes. Her hvor vi får de 2 startopstillinger. Steffen Rasmussen, en meget, meget sikker mand, har AGF i ham. Kaptajnen, der spiller sin Superliga-kamp nummer 201 i dag. Og det er altså et AGF-mandskab identisk med det hold, der startede i kampen imod Brøndby. Sorin, Håland, Kur, Eggersli. 4 mand på midten. Søren Berg, Hjalte Nørgaard, der har fundet tilbage til sin form. Martin Jørgensen, Stefan Petersen, og så er det Schmidt Latze og Aron Johansson. 5. kamp i den her sæson er det for dommer Anders Poulsen. Ikke nogen mand, der vifter særlig meget med de gule kort. 2,3 giver han i snit af dem i hver kamp, så lad os også håbe, at de unge mennesker får lov til at gå lidt til den. Veselovski her har måttet lægge ører og øjne til en masse i ugens løb. Han har fået genvalg, som vi hørte fra Thomas Berg, selvfølgelig. Og så er der altså 4 mand i den her bagkæde. En enkelt ændring er der der. Nabil Aslam er røget ud på bænken efter 4-1-nederlaget. Morten Rasmussen rejser for sygesengen. Han træder ind ved siden af anfører Niels Lodberg. 4 mand på midten. Lasse Kryer er med i stedet for karantæneramte Martin Spellmann. Det betyder, at Kryer går ud på højre, hvor han har det bedst. Drachmann går ind sammen med Retor ind i centrum, og Jeppe Mehl til venstre. Henrik Toft, den lange mand, og Johan Absalonsen, den mest scorende i Superligaen. 24 måler han lavede blandt Horsens-spilleren. Hjalte Nørgaard, Alex Nørland, han har fundet tilbage til Fordums styrke. Ja, han har fundet et rigtig godt samarbejde med Martin Jørgensen på den centrale midtbane. Martin Jørgensen, der falder lidt mere tilbage og er lidt mere den spilopbyggende type. Hjaltebo, der tager de dybe løb. Hans træner her, Peter Sørensen, som altså bakser lidt med målscoringen. Ja, det gør han, men vi skal heller ikke glemme, at de er ekstremt dygtige i den anden ende af banen. Har kun lukket 25 mål ind. 17 mål har de lukket ind i hidtil i sæsonen, og det er altså på niveau med FCK, kun overgået af Nordsjælland med